Så taler Naser Khader, alt imens Søren Pape Poulsen bedes gør sig klar. Kære landsråd, plejer er død. Nogen tror, at det at være konservativ betyder, at mest muligt skal forblive, som det er. At alt skal gøres, som det plejer. Nej. At være konservativ betyder blandt andet, at være villig til at forandre for at bevare det, som vi gerne vil værne om. Vi skal selvfølgelig passe på vores fædreland, Danmark. Vi skal passe på fædrelandets grundlæggende frihedsværdier. At kære sig om fædrelandet er noget meget, meget centralt for en konservativ. Lige nu er verden i stor forandring. Det betyder også en forandring i nogle af de ting, som vi konservative plejer at gøre. Vi skal for eksempel ikke uden videre lægge stemmer til beslutninger, der forærer statsborgerskaber til mennesker, der ønsker at omstyrte vores demokrati. Antidemokrater og den slags typer skal ikke tage os for givet. Det skal regeringen jo heller ikke. Jeg taler om typer af antidemokrater som Bilal al-Khatib. Han har højlydt erklæret, at han ønsker at bruge demokratiet til at afskaffe demokratiet. Han har permanent opholdstilladelse, og han er indtil videre på det meget omdiskuterede lovforslag om indfødsret, oven i købet på grund af en dispensation fra forsørgerkravet. Vi konservative har været ude at sige, at vi ikke synes, han skal have statsborgerskab. Så er der straks nogen, der siger, at vi udøver sendelagskontrol, og at det næste bliver, at vi vil have et tankepoliti. Nej, det er totalt misforstået. Manden vil fortsat have sin permanent opholdstilladelse, og den bliver ikke taget fra ham. Han mister ikke noget. Han mister slet ikke retten til at mene det, han gør, selvom jeg og andre finder det dybt provokerende. Han skal have alle sine tossede synspunkter. Han skal blive ved med at have den og ytre den lige så tosset, han vil. Men vi skal altså ikke belønne ham med et statsborgerskab. Statsborgerskab skal ikke foræres til nogen, der ikke fortjener det. De ting, han offentligt giver udtryk for, er i direkte modstrid med den loyalitetserklæring, som alle ansøgere om statsborgerskab skal skrive under på. Statsborgerskab er ikke en ret. Det er en status, som vi i Folketinget ønsker at tildele nye borgere på visse betingelser. Statsborgerskab er ikke politik, er politik, det er ikke jura. Derfor kan vi selvfølgelig også tillade os at sige til folk, dine synspunkter er for ekstreme til, at vi vil belønne dig med statsborgerskab. Vi gør det for at passe på Danmark. Der skal ikke gå inflation i at give statsborgerskab. Vi gør det også for at beskytte alle de mange, rigtig mange, pragmatiske og sekulære orienterede muslimer, som vil Danmark og som hver evig eneste dag bidrager positivt til det her samfund. For det her drejer sig ikke om at være imod islam eller muslimer generelt. Den almindelige borger med muslims baggrund er nemlig islamisternes første offer. Og de skal ikke presses af enårede regler og dogmer, når allers selvbestaltede politi, islamisterne, kommer med deres kvindeundertrykkende og udemokratiske regler og forlanger, at alle andre underkaster sig. Jeg har generelt ikke et problem med, at folk er fundamentalister, hvis de holder det for sig selv. Hvis man gerne vil leve et kedeligt liv, så vil jeg da ikke blande mig. Der, hvor jeg har et problem, det er, når de vil presse deres visioner om samfund, deres værdier på mig og på andre.
Og det er altså islamister som ham, som vi skal sørge for ikke får fodfæste over for dem, der vil demokratiet og som er loyale over for Danmark. Og jeg vil altså som medlem af indfødsretsudvalget ikke bare være med til at give statsborgerskab til nogen, hvor jeg ikke engang har været med til at behandle deres dispensationsansøgninger. Men i dag, eller i den her uge, der er det faktisk lykkedes for os at få ham fjernet af det kommende lovforslag. Læs Politikken i dag. Det er ellers ikke en avis, jeg plejer at reklamere for. Der siger integrationsministeren Inger Støjberg, at de er også med på den. Han skal ikke med på lovforslaget. Og det er blevet kaldt utraditionelt. Det er blevet sidestillet, eller hvad hedder det, er blevet kaldt utraditionelt. Men det at stå fast belønner sig på et tidspunkt. Jeg kalder det ikke utraditionelt, jeg kalder det konservativt. Tak for ordet.